Johan, han er lidt mystisk, tror jeg. Johan, han er lidt et røvhul. Men han gør en masse dumme ting, men han gør det ikke for at være ond. Altså, han gør ikke noget for at sove nogen, men han gør en masse, der sover nogen. Han er jo begyndt at blive Theos rigtig, rigtig gode ven. Måske en af sådan Theos sådan første sådan tætte drengven. Jeg tror, Theo har haft en masse sådan drengven, han kunne sådan feste og sådan... Men sådan Theo... Men Johan er sådan den første dreng, Theo sådan kan snakke med om problemer og hele hans familie og sådan der. Han er ikke en, man lige starter med at få sådan super meget medlidenhed og sympati for. Fordi han gør nogle dumme ting. Han kommer jo lidt udefra i den her vennegruppe. Det oplever man ikke rigtigt, men det er måske lidt det baghistorien. Han kommer udefra i den her vennegruppe og sådan... Han måske ikke haft det lige så fedt på sit gamle gymnasium, som man troede, han ville have det. Og nu er han taget hjem igen til, hvor han kommer fra, og hvor Halma er og sådan noget. Og det ved han nok godt, tror jeg, når han starter på det der gymnasie. Jeg har personligt ret meget medlidenhed og sympati for Johan. Jeg kan godt lide karakteren Johan, og jeg synes, at han er ret spændende, og sådan, måske ikke helt lige så lige til som nogle af de andre. Hvad er han? Han er lidt mystisk størrelse, men man ved ikke noget om hans familie og sådan noget. Jeg tror, jeg forestiller mig lidt, at han er en rigtig morsdreng. Og at han kan godt finde på at sidde derhjemme. Jeg tror, han er mega sød, men han... Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forklare det. I forhold til følelser og sådan noget. Han virker ikke så følsom for de andre. Mere over for Palma. Jo, han tænker ikke så meget. Han er meget, meget lige til. På den måde, at han ligesom... Han tager det bare en dag i gangen, og så er det lidt sådan, han tænker ikke så meget over, om hvad andre nu føler, og sådan, han går heller ikke så meget ud af det. Og jeg er død overtænke ting på den måde. Det kan jo godt være negativt for ham, og det kan opfattes negativt, at han ikke ligesom tager så meget, tænker så meget over andres følelser på den måde. Og han er jo faktisk også en ret god ven over for Theo i forhold til hans problemer. Han er meget villig til at hjælpe og være sådan... Og vil gerne hjælpe ham igennem det hele, og sådan, han kan godt se, at Theo har det svært. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal beskrive ham. Man når aldrig rigtig at lære sådan... Så mange sider, Johan. Man lærer ligesom kun den ene side. Og det er også lidt det, jeg tror, jeg gør, at man ser ham måske som en person, som ikke er specielt nice, eller måske ikke sådan følger med, men sådan... Han er måske lidt forvirret. Han vil gerne virke meget selvsikker, men er det eller sådan sikker i sig selv og sådan, men er det nok ikke helt altså. Og det går lidt ud over både Palma og Marta. Jeg tror lidt Johan er sådan han er bare en meget sådan autentisk og realistisk karakter på en eller anden måde. I forhold til mange af de andre, han er meget sådan en normal karakter, som er super fedt. Altså sådan for den måde med at han jeg føler lidt han viser at man godt kan sådan man godt må gøre nogle dumme ting engang imellem, og man ikke bare skal være sød. Altså sådan, at alle mennesker ligesom har sådan forskellige sider. Og det synes jeg lidt, der gør, at han er, sådan, at han er en virkelig fed karakter at have med. På en eller anden måde, han er også meget lige til. Og ikke så kompliceret. Og jeg synes, han er ret fed i sin relation til Palma. Fordi at han har, klart jo har nogle følelser, men han er på en eller anden måde... Palma er enormt kompliceret og sådan meget... Der er mange tanker der, men jeg tror også lidt, han reagerer på, at han synes, hun er mega sød. Det er sådan kun over for Palma, hvor man kan se, at han bliver sådan ked af det, eller sådan, han føler noget, og det er nok det eneste, nogle af de eneste tidspunkter, hvor man får medlidenhed med ham, fordi at han virker så som et røvhul. Det er måske første gang, han virkelig sådan har følt noget for en pige, og derfor ligesom tør at åbne sig op for hende, på en måde, han ikke tør at åbne sig op for de andre på. Og heller ikke rigtig Theo, han tør heller ikke helt på samme måde åbne sig op for Theo, som han gør over for Palma. Jeg tror, Theo er rigtig god for ham. Jeg tror, at det der forhold, han får en god ven, som han kan snakke. Fordi man opdager måske allerede i starten, at han kan tale med Palma om sådan ret følsomme ting og sådan noget. Og det har han måske behov for også at kunne snakke med en kammerat om. Og det er Theo. Jeg tror måske, det er det, han har derhjemme. Det er det, han har med sin mor. Det kan han trække lidt ud i det sociale.